Tror du med lige nu? Alligevel misser det. Alligevel misser det. Lidt ærgerligt i hvert fald. Hvad er det, I gør forkert der til sidst? Der er masser, der siger, at der er masser andre, der siger, at I havde 1000 muligheder for at sparke den væk. Hvad er det for nogle fejl, I laver der til sidst? Ja, vi skal måske være lidt mere kyniske og så sige, at vi har måske et okay resultat, når der mangler. Ja, selv i de sidste 5 minutter af overtiden, der kan vi måske bare sparke lidt længere bold. Men ja, sådan er det. Hvor meget piner det her? Lige nu og lige efter kampen, der er det selvfølgelig frustrerende. 0-0 havde været et acceptabelt resultat imod Portugal. 0-1 efter omstændighederne er ikke acceptabelt. Den måde, det skete på, er ikke acceptabelt. Så det er selvfølgelig lidt frustrerende. For nede i forsvaret, I har jo rigtig godt styr på Ronaldo. Han spiller ikke sin bedste kamp, han kommer selvfølgelig til chancer. Hvad synes du om den måde, I forsvaret på i dag, altså forsvarsspillet? Jo, jeg synes egentlig, som du selv siger, vi har godt styr på ham. En spiller som ham, der er næsten altid kommet til chancer. Han er så dygtig, og han har så mange kompetencer, så det er svært at holde ham væk fra chancer i 90 minutter. Men altså, som vi også snakkede om i omklædningsrummet, så når vi ikke kan vinde sådan en kamp, så skal vi i hvert fald holde 0 og komme afsted med 1 point. Og det gør vi også i 94 minutter, men det er langt fra nok. Offensivt, I kommer ikke til så mange chancer. Var det forventeligt? Er det fordi, det er en god modstander, eller hvad skyldes det? Nej, jeg synes, vi spiller måske for meget til siden og for meget på tværs. Vi holder godt fat i bolden til tider, men det er jo ikke sådan, man scorer mål. Der skal vi være lidt mere direkte, tage lidt mere fat i bolden og drive den fremad. Vi har en på stolpen, som med lidt held er gået ind. Det kan vi vel også blive enige om, ikke er helt godt nok. Er det fokuspunktet til næste samling at få offensiven bygget på der? Nej, der er vel et par fokuspunkter. Altså, vi skal lære at være lidt mere kyniske hele vejen rundt. Så tage de resultater, der ligger foran, og så acceptere det. Jeg skal bare lige høre til sidst. Du er en af de første mænd, der er henne ved Nikolaj Bøjlesen. Hvordan har han det der du kommer hen til ham? Jo, men han ligger og blinker lidt med øjnene. Altså, det er selvfølgelig, der er fart i den. Jeg forventer egentlig, at der kommer en og takler mig, så jeg skal bare have den væk og så hårdt som muligt, så jeg rammer den hårdt. Jeg tror ikke, han når at registrere det, og det er nok også derfor, at det tager så hårdt på ham. Var han besvimet derinde? Var der nogle reaktioner fra ham? Jeg ved ikke lige med det samme, det kan jeg ikke nå at se, men der kommer derhen, der har han det egentlig okay, tror jeg. Og så undskyld til ham? Ja, men altså selvfølgelig. Det er jo den slags, der sker. Det er jo ikke med vilje. Hvor stiller det her, ja? Det her resultat? Langt dårligere, end hvis vi havde spillet 1-1. Eller 0-0 hedder det. Vi... Først og fremmest, så får de 3 point og kommer op. Men altså, der er mange kampe endnu. Og vi skal spille bedre end det her.